Hej og velkommen. Jeg vil i denne video snakke om radioaktive henfaldsprocesser. Jeg vil komme ind på alfa-henfald, beta-henfald og gamma-stråling. Alfa-henfald er en type radioaktiv henfald, hvor en atomkerne udsender en alfa-partikel, dvs. 2 protoner og 2 neutroner i en sammenbundet tilstand, der svarer til kernehelium, og dermed henfalder til en kerne med massetal og atomnummer henholdsvis 4 og 2 lavere. Da den udsendte alfa-partikel er en kerne fra helium 4, kan henfaldet også betragtes som en fissionsproces, hvor moderkernen splittes i 2 mindre datterkerner. At det den ene datterkerne netop bliver en alfa-partikel, kan begrundes med alfa-partiklens usædvanlige stabile binding. Alfa-partikler har efter udsendelse typisk en kinetisk energi omkring 5 MeV, hvilket svarer til en hastighed på omkring 15.000 km i sekundet. Det er kun ca. 5% af lysets hastighed. På grund af deres relativt store masse, deres ladning på plus 2e og deres relativt lave hastighed, er alfa-partiklerne meget tilbøjelige til at vekselvirke med andre atomer og afgive den kinetiske energi. Deres bevægelse stoppes derfor effektivt af få centimeter luft eller f.eks. et stykke papir. Alfastråler kan ikke trænge gennem huden, men de er meget farlige i kroppen, da de har en stor ioniseringsevne. Dog kan øjets hornhinde godt blive beskadiget af alfastråler. På billedet er det en illustration af udsendelsen af en alfa-partikel fra moderkernen, som beskrevet tidligere. På det næste billede, der ses på videoen lige nu, ses beta-henfald i en atomkerne. Jeg vil nu forklare, hvad beta-henfald er for noget. Beta-henfald kan ske på 2 forskellige måder, som vi kalder B- og B+ henfald. Den allermest almindelige er B-, hvor en neutron i atomkernen omdannes til en proton, hvorved den udsender en elektron og en antineutrin. Beta-henfaldet sker på grund af den svage kernekraft, som gør det muligt for nuklearpartiklernes dele, kvarker og leptoner at vekselvirke med hinanden. B- foregår ved, at en af downkvarkerne i en neutron bliver omdannet til en upkvark, hvilket omdanner neutronen til en proton. Ved omdannelsen udsendes der en W-boson, som henfalder til en elektron og en antineutrin. Ved B+ omdannes en proton til en neutron. På det næste billede ses radioaktivt gamma-henfald i en atomkerne. Jeg vil nu forklare, hvad gammastråling er for noget. Gammastråling er en energirig form for elektromagnetisk stråling. Den dannes under mange kerne- eller subatomare processer, herunder elektron, positron, annihilation og radioaktivitet. Gammastråling skelnes i almindelighed fra røntgenstråling ved at være et resultat af processer i atomkernen, mens røntgenstråling dannes af stråling fra accelererede elektroner. Med denne opdeling er der et overlap mellem lavenergetiske gammastråling og højenergetiske røntgenstråling. Gammastråling kan ifølge princippet om partikel-bølge-dualitet opfattes som både elektromagnetiske bølger og partikler, også kaldet fotoner. Gammafotoner har mere energi end røntgenfotoner, og de har derfor en kortere bølgelængde. Gammastråler kan trænge meget langt ind i kroppen, så de kan være utroligt farlige, uanset om gammakilden befinder sig udenfor eller inden for kroppen. For at stoppe de her gammastråler effektivt, så skal de afskærmes med tykke blyplader.